Det, man gør her, det er, at man har fundet hestehealer og dyrekommunikator, Vinnie Stubkjær. Og så sidder man og tænker, at det er noget værre hokus pokus. Det kan jeg sige, det er det absolut ikke. I dag, der skal Øske Elis og jeg møde hestehealeren. Det, som jeg laver, det er ikke, altså, det er ikke noget hokus pokus. Det er sådan, at du kan også lære at mærke det. Og mange mennesker mærker det. Ja, det er nemlig rigtigt. Rigtig mange mennesker mærker det, uden at de er bevidste om det. Så derfor giver jeg dig lige den her, prøv at gå ned og mærke, hvordan føles det inden i dig, ikke også? Så vil jeg så mødt både Vinnie nu, Øske Diis. Man er helt tryg, når folk selv siger, at det er ikke hokus pokus, det jeg laver. Her, lige præcis. Velkommen til lægekonsultation. Ja. Det er ikke hokus pokus, men nu skal du bare lukke øjnene, og så gør det ondt i et kort øjeblik. Du har også mødt Vinnie nu. Jeg har mødt Vinnie nu. Du har mødt Vinnie nu, ja. Og det er altså ikke hokus pokus, det kan jeg lige så godt sige. Og nu går der sgu også quiz i den, Birgitte. Nå. Fordi du kan vinde en kop om et øjeblik. Fordi det er sådan, at den kære hesteejer, Øske Diis mor, Anna, hun kunne godt tænke sig at vide, om det er lidt hårdt for Øske Diis at blive fol igen, tror jeg nok, det hedder. Altså drægtig igen. Fordi at Øske Diis har lidt problemer med sin luftveje også. Har haft et høfeber, og det er jo lidt ærgerligt, når man er hest, kan man sige. Den er dum. Men det har den. Den har høfeber. Jamen for helvede. Skulle den bare ikke bare været på campus med det samme, hva'? Men der er jo den søde hesteejer og siger, at den hest skal ikke på campus. Den har det godt. Hun vil bare gerne lige høre, hvordan har Øske Diis det mund ved at skulle være hestemor igen? Ja. Her kommer spørgsmålet. Og så siger hun, at jeg skal spørge dig om, om du fik svar på det, du egentlig stod med. Og det siger hun, det fik du ikke. Så prøv lige at... Så. Men det var, om det var for stor en belastning for hende. Altså om det egentlig var lidt et overgreb, jeg havde lavet ved at sætte hende i fol, når hun nu havde de problemer med sin luftveje, som hun, som hun jo har, altså kronisk. Ja. Så stopper vi den der, fordi at, nu har Anna jo altså stillet spørgsmålet til Øske Diis via Vinnie. Spørgsmålet er nu, hvad hesten svarer, og det er her, du kan vinde en kop. Det er her, vi slår til. Og jeg kan lige så godt sige, sidder man allerede nu derude og er bruger på hestenettet.dk. Altså hvis man synes, Nationen på Ekstrabladet er et hjerne, altså nej, undskyld, altså et sindssygt sted, hvor debatten kan blive ophedet, ikke? Så hestenettet, det og så danskrotteforum.dk, det er to steder, man ikke skal gøre sig uvenner. Alt, hvad vi siger her, er naturligvis satire, kære venner. Der er ikke noget med at punktere nogen cykler efterfølgende, vel? Spørgsmålet er nu, altså, det var, at det var en stor belastning for hende, altså om det egentlig havde været et overgreb, jeg havde lagt ved at sætte hende i fol. Og nu havde de problemer med sin luftveje, som hun jo altså har, altså kronisk. Hvad svarer hesten Øske Diis? Er det A? Hun siger, så længe min hestemor er glad, så er jeg også glad. Altså, så gør det ikke noget, at du har gjort det sådan, at jeg skal være mor igen, hvis du bare hjælper til. Hjælper med at opdrage følget og tage dig af det, når jeg en dag er blevet for gammel til det. Eller Birgitte siger, Øske Diis svarer Øske Diis følgende. Jeg vil nok have foretrukket ikke at blive mor i så sent en alder. Helt ærligt. Altså Vinnie Stubkjær til Anna. Jeg heste er altså super ærlig, hvis man lytter ordentligt efter. Eller? Er der flere? Er Øske Diis svar. Se, hun glæder sig. Det gør hun. Åh, Gud. Altså, er vi ude i, at hun siger, så længe at hestemor er glad? Eller er vi ude i, at jeg vil nok have foretrukket ikke at blive mor i så sent en alder? Eller svarer Øske Diis. Hun glæder sig. Det gør hun. Altså, Vinnie svarer på vegne af Øske Diis. Jeg går med B. Du går med B? At heste er det, hvis man lytter ordentligt efter. Ja, jeg vil nok have foretrykket at blive mor i så sen alder. Helt ærligt altså. Ja, heste er altså super ærlig, hvis man lytter ordentligt efter. Jamen, lad os se, hvad Vinnie og Øske Diis kommer med at svare. Det prøver vi lige at høre hende om. Hun glæder sig. Ja, det gør hun altså. Det gør hun. Hun glæder sig. Øske Diis glæder sig. Men det er på en måde lettet over. Ja, det er man. Så er jeg okay med at have tabt en kop, hvis bare Øske Diis glæder sig. Og der, hvor Øske Diis lige bakker med den ene hov der, eller det skal krog, man ikke eller hvad er det, hedder på en hest? Hvad hedder det? Stephanie en hov, ikke? Ja. Stephanie er rasende. Hestepin Stephanie er rasende på. Vi skulle aldrig have kørt det en dag, men Stephanie var. Du har ikke vundet en kop, Birgitte? Nej, jeg har to derhjemme. Okay, det var hestesnak.